Yes, kamera lidt tør strøm. Lige ved at lande. 6 om morgenen. Jeg er ved at uploade der. Lad os lige flytte kameraet. Så skal der i hvert fald lige nu, jeg har brugt så mange timer på det der. Men jeg fløj tilbage, jeg fløj Dubai til Bishkek i Kyrgyzstan, Bishkek i Kyrgyzstan. Så fløj jeg tilbage igen. Så det var ikke så smart, men jeg vil lige uploade noget mere. Jeg tænkte på, at jeg kunne nå at sove 2 timer og sådan noget. Men der er en flyvning Dubai til Thailand, næsten 5.000 km. Der er der senere i dag, jeg skal lige tjekke, hvornår der er, til Krabi og Phuket. Så nu lige pop kamera i opladeren. Jeg vil gerne lige se landingen. Når jeg nu har brugt så mange timer der. Så det er så Dubai. Jeg bliver nødt til at lige gå ud og ind. Hvis man skal låne de der airport-ikoner. Så er vi tilbage i Dubai. Der ligger flere lufthavne der.
Så det var 2.600 km, men der er sådan nogen, der er nærmest næsten dobbelt så meget, altså næsten 5.000. Og 4.600 fra Milano til Dubai Hapflot. Så var der 4.200 fra Massaba. Bedst jeg følger sådan lang en. Jeg gør det frem formiddagen, jeg skal ikke gøre det om aftenen, for det, så er det så hele natten jo. Bedst jeg gør det, da jeg har sovet sådan nogenlunde, så gør det fra om formiddagen. Eller middag. Så den næste opdaterede version af den der Boeing 37 Max, den kommer så til at flyve mange hundrede kilometer længere måske. 500 kilometer længere. Så de kommer til at flyve der sådan op imod 5.000 km, eller lidt mere end 5.000. Med fuld last, de bruger med, for skal de jo ikke, de skal jo have passagerer med ombord for at tjene penge. Men det skulle de måske gøre. Dubai bygge en gigantisk, kæmpe lufthavn ude i vandet. Med 6-8 runways.
Det var godt nok langt, du flyver ud. Så jeg kan lige uploade en gang. Så det var godt nok langt en skud. Men det gør det, fordi der er en lang kø jo. De skal ud i, der er en lang kø ind til landing, jo. Så de skal ud i lang række.